Hej, det er læge Hans Sytrup. I mit arbejde der møder jeg ofte mennesker, som har udviklet vedvarende smerter og haft det igennem mange år. Lad mig fortælle om en patient midt i 40'erne, som tidligere arbejdede inden for lager og logistik. Efter mange års tungt fysisk arbejde udviklede han omfattende kroniske smerter i ryg, hofter og i ben. Gentagne gange i løbet af årene oplevede han ikke at blive lyttet på eller troet på i sundhedssystemet. Hos Anodyne Care har vi nu fulgt patienten i cirka et år. Med vores multimodale tilgang, som ledes af læger, der alle sammen har gennemgået uddannelse inden for smerteområdet, har patienten nu oplevet at få det bedre og bedre kontinuitet i dagligdagen. Fra at være bundet til hjemmet, deltager patienten nu igen i aktiviteter og har fået et helt nyt forhold til sin familie. Hans oplevede livskvalitet og trivsel er kraftigt forøget, som han selv ser. Vi lover ingen mirakelkur hos Anodyne Care, men vi lover at følge dig med på vejen med fokus på din trivsel og din livskvalitet.